Hej og velkommen til endnu en nærende pause. I dag skal vi arbejde med åndedrættet. Find dig godt til rette i en position, hvor du kan trække vejret frit og ubesværet. Sørg for, at din ryg er lige og ret, og at maven og brystkassen er åben. Hvis du sidder op, så kan du forestille dig, at der er noget tyngde i sædepuderne, som ligesom holder dig nedad og grounded. Og samtidig forestil dig en snor i toppen af dit hoved, som stille og roligt trækker dig opad, så ryggen bliver ret og lige. Hvis du ikke allerede har gjort det, så kan du lukke dine øjne, hvis det føles trygt for dig. Giv dig selv et øjeblik til at lande her. Til at lande i kroppen, lande i dig selv og i øjeblikket. Giv slip på dagen og lad øjeblikket være det eneste, som er til stede. I dag vil jeg guide dig igennem maveåndedrættet. I denne teknik bruger vi vores diafragme, også kaldet mellemgulvsmusklen, til at trække vejret med. Det er den her store muskel, som er mellem dine lunger og maven, og det er vores primære muskel til at trække vejret med. Men det er desværre ikke os alle sammen, som bruger den her muskel, når vi trækker vejret. Så i dag skal vi øve os på det. Grunden til, at jeg vil guide dig igennem denne her maveåndedrætsøvelse, det er, at vores diafragme er forbundet med nervesystemet. Så når vi bruger vores diafragme og trækker vejret ned i maven, så skaber det ro i nervesystemet. Men inden jeg begynder på at guide dig, så mærk lige efter. Hvordan trækker du vejret i øjeblikket? Så uden at ændre, uden at dømme, hvordan trækker kroppen vejret? Hvorhenne i kroppen mærker du åndedrættet? Og måske kan du mærke, hvilke muskler kroppen bruger til at trække vejret. Så et øjeblik, bare lige være til stede her med det naturlige åndedræt. Vi vil nu stille og roligt bevæge os over i maveåndedrættet. Så placer en hånd på maven og begynd at bringe din opmærksomhed til maven. Forestil dig, at maven er ligesom en ballon, så når du trækker vejret ind, så udspiler maven sig ligesom en ballon. Og på udånding så trækker maven sig sammen ligesom en ballon. Og mærk her, hvordan hånden på maven, den bevæger sig i takt med åndedrættet. Mærk, hvordan på en indånding maven udspiles, og hånden bevæger sig udad. Og på en udånding, hvordan maven sænkes, og hånden falder ned. Så indånding, maven udvider sig. Udånding, maven trækker sig sammen. Og det er vigtigt her, at du ikke forcerer åndedrættet for meget. Så det handler ikke om, hvor meget du kan udspile maven, men at have en naturlig rytme, men at du kan mærke, at maven udvides, når du trækker vejret ind, og trækker sig sammen, når du trækker vejret ud. Jeg vil lade dig blive her et øjeblik med åndedrættet i maven. Hvis det føles svært, så vær blid ved dig selv. Husk, at det her er en øvelse. Og lige nu er vi i gang med at øve og træne denne her muskel til at trække vejret med. Så det er en lille rejse. Vid, at det er okay at være lige hvor du er med åndedrættet, selvom det er lidt svært. Så som du er her, så bliv ved med at bringe opmærksomhed tilbage til åndedrættet og maven, som udspiles og trækker sig sammen.
Jeg inviterer dig til at blive her, så længe du har lyst. Og når du er færdig, så brug et øjeblik på at mærke, hvordan det føles indeni efter denne her åndedrætsøvelse. Jeg ønsker dig en dejlig dag.